Der er mange, som har været udsat for seksuelle krænkelser, der har problemer i forhold til deres seksualitet. Det ses på flere områder. Det kan være svært at rumme andre og den nærhed, som der opstår, når man er intim med andre, eller man er i et parforhold. Nogle oplever, at de er bange for seksuelle handlinger, eller samtaler med seksuelle undertoner, eller opfordringer til sex. På grund af de overgreb, som de tidligere har været udsat for. Det kan være, at de seksuelle krænkelser, som de har været udsat for tidligere i deres barndom eller ungdom, de påvirker deres seksualitet i voksenlivet. Det kan være, at de seksuelle krænkelser har efterladt dem med nogle ubehagelige minder, som kan blive trigget, altså blive påvirket af forskellige ting. Det kan være fysiske ting, det kan også være verbale ting. I forhold til, hvad der kan trigge sådan et minde, eller en ubehagelig oplevelse, det er meget individuelt. Det kan være en stemning. Det kan være en duft, der minder en om noget fra ens overgreb eller en utryg situation i øvrigt. Når nogen bliver trigget og får det her minde om noget behageligt eller et overgreb, så er der nogen, der får det, der kaldes flashbacks, hvor de altså får et tilbagesyn til nogle af de overgreb før, under eller efter, at overgrebene fandt sted, og at der var den her seksuelle aktivitet. Det er meget individuelt, hvordan man reagerer, og derfor er det ikke alle, der har den her kobling. Det er en fordom, at man bliver homoseksuel af at have været udsat for krænkelser fra en af det samme køn som en selv. Har du problemer med din seksualitet som en senfølge af de seksuelle overgreb?